Stop. Kork er nok så en større lufthavn. Der er også mange flere forbindelser. Der kan man simpelthen komme til Kanariske Øer også. Man kan simpelthen flyve det er så 2 gange om ugen til Las Palmas. Og mest gange til Lanzarote. Der er Lanzarote, det er der, hvor de har sådan en miniørken, tror jeg. Nej, det er Fuerteventura. Nej, det er den der miniørken, jeg snakker om. Den der Fuerteventura. Herude, man kan tage på ørkentur herude. I stedet for at tage til Sahara, hvor der er alle mulige narkohandlere, våbensmuglere og muslimske terrororganisationer ude i Sahara, så kan man tage hertil og lege ørken. Det er sådan et lille stykke Sahara-ørken, der ligger der. Der er også noget nordpå. Deroppe er der lidt ørken. Nej, så kan man lege ørken her på de kanarer i stedet for at tage til Sahara og blive slået ihjel der. Men der er færger. Der er færger imellem de der øer der. Det er så fra Cork. Kan man komme bare ikke alle steder lige undtagen København. Og er der faktisk ikke mærkeligt nok ikke nogen forbindelse til Dublin, det var noget mærkeligt. Dublin, Cork er der ikke noget. Så det var da lidt mærkeligt. Man kan ikke flyve fra Cork til Dublin, kan man ikke. Det kan man også sikkert bare gå op i Dublin, hvor Ryanair har deres 120, de har 120 forbindelser over hele Europa herfra. Dublin. Så er der bare ikke nogen forbindelse til Cork. Det var da sådan mærkeligt. Og vi har også nogle videoer. Nej, der har de ikke. Der er forbindelse til den der. Cairo Airport, men ikke Cork af en eller anden grund. Så det er sådan lidt mærkeligt at kunne se Dublin. Altså bare kommer til Dublin med fra København her. Så er der så mange, så kan man altså komme mange steder hen med Ryanair. Se, der var de flyver hver dag. 2 gange om dagen flyver de Ryanair, og SAS flyver også helt vildt. De flyver kl. 11 om aftenen. Og Norwegian. Der er så bare ikke nogen morgenflyvninger, det er da så lidt mærkeligt. De flyver om aftenen alle sammen. Ingen fly, man kan ikke komme der kl. 7 om morgenen. Der er 13:25. Så det var, altså, man kan ikke flyve der til kl. 7 om morgenen, og så flyve tilbage kl. 10 om aftenen. Og man kan flyve derind kl. 13, og så kan man flyve hjem. Det er for så god idé, man har sådan en boks. Men lad os nu kigge på mit flyselskab. Skal lige noget at drikke. Lad os lige opdatere igen. Gør vi så der. Og så operationskontrol. Så hopper den tilbage på minus. Så man skal selv lige gå ind og sætte den på 0.
Jamen, så kan jeg bedre se, hvornår de flyver, når der kommer penge i kassen der. Så man kan sidde og styre det, men det bliver mere og mere, hvor flere fly man får, hvor mere kompliceret bliver det. Men på den anden side, jeg kan se her, jeg kan se der 14, den er 13.20 i spillet. Jeg tror også, man kan opdatere den, så der gør man operationskontrol, men så skal man lige sætte den tilbage på 0. Den går på minus 2 selv. Jeg kan godt lige at se den sådan der, fordi så kan jeg se 14.06 og 14.2 er en lang flyvning. Det er den der Airbus A for Bishkek, så kommer 44.000 i kassen der. Så er der også en flyvning her. Det er den der Cayman Island, det er den der giver minus 2.000 flyvning. Så der er en der. Det er den der Buenos Aires, som også giver mass minus 7.000. Og så der noget på vej der. Dubai, London, 30.000. Så er der de der lange der. Det er dem, der giver penge derinde der klokken 14. De flyver så tilbage fra USA til London med eftermiddagen. Det er dem, der giver pick Dubai. Nej, det er så Dubai, London, 30. Den samme, jeg trykker. Jeg skal lige huske, hvad jeg klikker på. Nej, det er de der lange her. 16.20. Fort Lauderdale giver 51.000. Der er også en nede i bunden der. New York, London, Heathrow. Det er så min Boeing 767. Giver 24.000. Så der er penge på vej i kassen. Yes, nu er vi optaget 40 minutter, så det er tre dele mere. Vi skal lige holde den, og det er nu klokken også 3:30. Lad os lukke det der flight radar ned. Jeg vil lige se en landing der. Flight simulator. Det er hver gang man starter, så kommer der lige en reklame på hver gang for år. Så kan man lige se videre der, og så springer lige hen til reklame. Ej, det er simpelthen så flot. Det er det der flight, det er noget der hedder Skardu. Det er sådan en bjergdal oppe i nordlig Pakistan, man skal flyve ind i sådan en bjergdal. Jeg har været der i det gamle der. Så det er helt vildt flot. Og der er på video klemt at putte offentlig. Yes, vi er på playlist. Lad os bare skrive, vi skal lige lave folder til det der. 15.30.
Jeg er nødt til at stoppe videoen nu, fordi det passer lige med 3D'en. Jeg laver bare lige en for dig, så klokken så 3D'en. Jeg er nødt til at gå nogle flere timer, fordi det er en ryg. Det er noget, der kører i real time, så det er sagt, man kan ikke bare tjekke det en gang i timen. Så skal jeg nødt til at gå nogle timer imellem. Så er det nu klokken 3:30, så fint nok at tjekke den igen klokken 10 i aften. Så laver noget andet. Jo, jeg kan godt være, at jeg kigger lidt rundt og sådan noget, men jeg laver ikke mere video nu, fordi det er noget, der går, tager mange, kører over mange dage og så. Så der er ikke nogen mening at kigge på det hver anden time og så. De der flyvninger tager op til 10 timer nogle gange. Og der kommer penge i kassen i løbet af de næste par timer, fordi de der fly, der fløj til USA og sådan noget, flyver retur i eftermiddag. Jeg kan godt se, hvis man havde 50 af dem. Hvis man havde sådan 50 fly, der fløj mellem London og USA og sådan noget, og Asien. Så skal lige lave sådan en større flyflod. Af de der langrækkende. Du skal fat i nogle flere af dem på de der Boeing 767, nogle der flyver langt, flyver 9000. Så må jeg stoppe videoen.